Hej så sammen og velkommen til den her video. I dag så skal vi simpelthen til Barcelona med Sofie. Hej. Og det er faktisk noget, som jeg har snakket om i nogle af mine videoer, så det bliver rigtig spændende. Nu skal vi simpelthen afsted. Det her det bliver den første vlog ud af 8 vlogs eller sådan noget, så der kommer 8 vlogs op i streg, så det kan I glæde jer til. Eller hvad vi nu får redigeret på turen. Det kan godt være, der er en dag, der smutter eller sådan noget. Vi skal til afsted. Vi kører nu hjem til David. Planen er nu, at vi kører hjem til Davids far, og så kører Davids far også til lufthavnen, hvor vi så tjekker ind. Så skal vi så være der i 2 timer og vente på vores fly. Ja, vi er kommet over til der, hvor min far han bor. Hans far kører til lufthavnen nu, så det, vi har lidt travlt, fordi vi kom lidt for sent, og derfor så slutter vi af her. Well, er du klar? Så er vi ankommet til lufthavnen. Nu skal vi jo så ind og finde vores terminal og tjekke os ind. Det bliver nice, ikke David? Det bliver rigtig lækkert. Vi tror, vi har lavet noget råd, så vi kan ikke sikre på, om vi kan få vores kuffer eller noget, så det skal vi lige have fikset. Next stop, derinde et eller andet fancy sted. Ej, hvor er der dårlig fokus. Ej, hvor er det lækkert. Vi skal finde sådan en check-in-box. Jeg har lige tjekket ind, og det gik faktisk rigtig nemt. Det var, der var ikke rigtig nogen problemer. Vi fik vores bagage med. Så det var rigtig fint. Men ja, det skal nok gå alt sammen. Og nu er vi på vej der, hvor vi skal hen. Jeg ved ikke faktisk ikke, hvor skal vi skal derop. Ja, vi skal der. Okay, vi tager rulletrapperne. Nej, vi tager trapperne, fordi vi er gode mennesker. Det er sundere. Og der bipper jeg altid. Så det kan vi lige så godt glæde os til. Jeg bipper altid, når vi skal igennem den der. Jeg glæder mig. Så bliver vi stoppet. Det er godt til vloggen. Se. Ej, vi må nok hellere lade være. Vi kom igennem. Yes, uden at blive faktisk. Ja, ingen af os bippede, så det er super. Så nu er vi igennem, og nu skal vi finde noget Starbucks. Fordi... Vi er tørste, ja. Vi skal have noget iskaffe, eller kaffe, eller eller andet. Og drikke i hvert fald. Sofie, hvad har du lige gjort? Hvad har jeg gjort? Du har lagt et billede op på Instagram. Nå ja, gå ind og følg min Instagram, venner. Der vil I kan følge med på vores ferie. Den hedder Sofie Seifraus, ikke? Så det er bare... Du kan bare lige... Op, prøv lige at lave sådan en side håndtegn, så kommer det på skærmen. Perfekt. Og I kan også følge min, den er også nede i beskrivelsen, hvis det er. Min er vigtigere. David nyder sin Starbucks-kaffe, som jeg har givet ham. Selv tak, man gør. Mm. Wow. Ja, sådan. Nu er David lige gået. Han er gået. Dernede af, han skulle på toilettet, så jeg sidder her og venter. Der er en halv time nu, så vi har været rigtig god tid. Jeg har bare siddet og kigget på YouTube-videoer og hygget os. Og så skal vi snart derhen, så det bliver rigtig fedt, og vi glæder os rigtig meget. Det bliver nice. Hej. Vi har lige fået vores kufferter, så det er rigtig fint. Nu er vi på vej ud. Vi skal sådan, ja, finde vores hotel, så vi hurtigst muligt kan få noget at spise, for vi er så sultne. I begge to er sådan rimelig sultne, så Det er pænt med dig. Skal lige have fundet noget men, at spise? Vi glæder os ret meget til at komme ud sådan, og se byen først, og jeg glæder mig rigtig meget til at komme på vores hotel og komme i plads. Og så glæder vi os til at få noget mad og komme ud og se byen her til aften. Og tage en pooltur selvfølgelig. Gør os i poolen senere. Vi finder lige vores hotel. Og så ses vi senere. Nu er status så den, at vi har fundet en taxa til hotellet. Der er rigtig varmt. Der er så varmt, og det er helt, at det er helt vildt. I skyggen, der tror der er 29 grader, men sådan i solen, der tror bare, det bager bare 35 grader. Det er helt vildt. Så ja. I får en update, når vi rammer hotellet. Ja. Yes. Ja, så er vi jo ligesom landet her i Barcelona, og vores værelse er rigtig fedt, og det er vores hotel faktisk også. Der er ikke rigtig så meget at vise. Vi har fået en seng, og så har vi bare sådan et spejl her. Hej. Og så har vi et badeværelse med et badekar. Så det er jo fint nok, kan man sige. Så har vi virkelig, virkelig, virkelig en flot udsigt. Vi har bare udsigt ud over det hele, og så kan man lige sådan spot poolen derovre. Og ja, vi er rigtig glade for at være her, ikke det? Mm. Det er rigtig nice. Så hvad er planen nu? Nu er planen, at vi lige sådan kommer på plads. Vi lige tager noget at drikke, fordi vi har haft en lang flyvetur. Ja. Og så tager vi ud fra hotellet og finder noget mad, fordi vi er rigtig sultne. Og så bagefter så tager vi en tur i poolen. Så ja.
det bliver rigtig nice. Det bliver rigtig lækkert. Ja, så er vi gået ned for ligesom at se på hotellet uden deres ting. Jeg tror, vi skal den her vej, Dave. Og her der har vi sådan noget restaurant og noget sådan uden deres arrangement. Og David, umiddelbart synes vi, der ser rigtig, rigtig hyggeligt ud. Deroppe, der bor vi. Der. Helt deroppe. Lige der. Hernede, der er sådan en terrassehave. Ej, hvor fint. Det ser vel også meget hyggeligt ud. Vi går videre. Vi filmer, når vi kommer til poolen. Og her har vi den så. Yes, poolen. Den er ikke særlig stor, men det ser rigtig hyggeligt ud. Og jeg glæder mig til at komme i den. Og her, der skal vi ligge og slække sol, ikke, David? Mhm. Vi kan se, der er en badering. Ej, David, det er måske ikke helt en badering. Det er sådan en, som du skal bruge. David, jeg er ikke mongol. Ej, det var ikke sådan en video. Der er jo mere vand. Det er poolen, David. Det er godt nok en flot pool. Så der er én pool. 2 pool, 3 pool. Okay, så planen er simpelthen, at vi skal over og finde et eller andet at spise, tænker vi. Vi går lige nu et eller andet mærkeligt sted. Hvad laver du? Nå, hun skal lige have et billede af den her flotte mur. Vi skal simpelthen have et eller andet at spise. Jeg ved ikke lige, hvor vi er henne, men vores hotel, det er deroppe et eller andet sted. Så vi har bare gået en lille omvej, tror jeg. Men jeg er ikke sikker. Vi bor ret højt oppe i forhold til... Ja, vi bor langt deroppe af. Vi skal ned mod byen et eller andet sted og finde noget mad. Ikke også, Sofie? Ja. Hvad skal vi nu, David? Vi skal tilbage til hotellet. Der er lige 2 kilometer, fandt vi lige ud af, vi havde gået. Så... Og så skal vi... Det er fint. Så skal vi i poolen. Åh, det glæder vi os rigtig meget til. Det har vi glædet os til hele dagen. Og derover der kan vi se, der er sådan en skilt. Der er 26 grader lige nu. Og det er faktisk fint nok i forhold til, at det er... Så det er dejligt nær, så vi glæder os rigtig meget til poolen. Det gør vi. Tre, to, en... Det er da meget nice. Forspøjt. Vi synes det her, det er mega nice. Ja, så er det simpelthen blevet aften, hej. Som I kan se i baggrunden. Det er faktisk rigtig flot. Det er sådan en virkelig flot view, vi har. Mm. Og vi er i gang med at redigere vores vlog. Ja, vi redigerer den her vlog, som I ser lige nu. Og det er rigtig hyggeligt. Vi sidder ved poolen, og det er faktisk meget nice. Vi sidder lige der. Vi er helt alene. Vi har flagermus her. Det var rigtig virkelig specielt. Vi var nede i poolen, og lige pludselig kom der bare en flagermus ned og drak vand fra poolen. Det var virkelig, virkelig specielt. Det var ret nøjeren. Det er virkelig nøjeren. Det var lidt sjovt. Men vi har glemt vores badebold derude. Vi vil hoppe op på vi vil hoppe op på hotelværelset. Ja. Og så vil vi redigere vloggen, og så vil vi gå i seng, så vi er klar til i morgen. Tusind tak fordi I har set med på den her vlog. Se med igen i morgen. Hej hej. Hej hej.